Halløj. Dag. Hej med jer. Ja. Jamen altså, jeg hedder Mikkel, og jeg har glædet mig helt sindssygt til i dag. Og så vil jeg da bare lige høre, er der nogen af jer, der glæder sig? Og hvad med mor og far? Det kunne godt være, at I sad sådan derude og tænkte, ja. Men i hvert fald vil jeg bare sige til jer, bare rolig, der kommer også en pause. Og ellers bliver der noget lys og sager og strobeeffekt. Jeg håber bare, I sidder godt. Rigtig god fornøjelse! Det er Brasilien her, og må jeg bare sige, at jeg har glædet mig til i dag. Jeg håber også, I har glædet jer, fordi endelig kan jeg sige, velkommen til det store Chanson Show. Det er fantastisk, og må jeg bare sige, dig dernede med den gule t-shirt på, ja, du ser godt ud i dag, det gør du. Og også dig dernede, dig med bukserne på, ja, de klæder dig. Ja. Så kan man vel sige, at vi er festklar. Jeg håber også, at I er klar, fordi nu bliver det spændende. Kan jeg få noget spændende musik på, DJ? Vi skal byde velkommen til nogle rigtig spændende personer. Nok nogle, I glæder jer til at se. Jeg tænker selvfølgelig på